Hey, det er den kloge her, og i dag, der skal vi spille noget Worms. Det synes jeg så meget sjovt ud, og det er gratis, så lad os bare komme i gang. Jeg har prøvet det her før, men jeg er ikke så god. I må lige skrive, hvis der er nogle spil, som jeg skal prøve at spille. Vi skal jo se, om vi kan blive de største orme i hele verden. Grunden til, at jeg ikke siger så meget, det er, fordi jeg koncentrerer mig. Det var da nice. Masser af god food. Nu skal vi bare ikke dø. Jeg regner med, at vi prøver sådan 2 eller 3 gange eller sådan noget. Og ser, hvor højt vi kan komme, og så må vi se. Vi ligger på 5. pladsen. Nice. Men jeg har tænkt på noget. Hvad vil I sige til, hvis vi starter sådan en Minecraft Let's Play? Så vil jeg prøve, for jeg kan nok ikke, men jeg vil prøve at optage et afsnit, i hvert fald hver anden dag. Det vil jeg prøve så, hvis det er noget, I synes om. Nu her om ikke så længe, der kommer der nok også en video med min fjernstede bil. I den der skal jeg nok snakke lidt om, hvordan den er lavet, og hvor hurtigt den kan køre og sådan nogle ting. Vi er da blevet rimelig store lige nu. Synes I ikke, guys? Der er meget herovre, vi kan. Wow, vi skal ikke komme for tæt på den væg. Et godt tip til jer, der spiller det her, og ikke er så gode til det. Hvis I kører langs kanten her, der er mange, der rammer kanten og så dør, og så er der ikke ret mange, der tør at tage det der helt ned ved kanten. Men hvis I er modige og tør at tage det, så er det en god måde at blive stor på. Det har jeg gjort mange gange. Det er måske lidt cheap, men altså, hvis I godt vil blive hurtigt store, så er det en god måde at gøre det. Se for eksempel lige her. Der var nogen der ikke tog at komme helt deroppe og tage det der. Det tog vi så. Skal vi se, nu kører vi lidt væk. Og så ser vi lige, hvad plads vi er på. 3. Nice. Vi er på 3. pladsen. Jeg holder lige øje med ham deroppe. Ej, vi døde. Pis. Nå. Vi kan prøve noget af det her. Vi kan prøve den der. Så er vi tilbage igen.
Og vi går i gang lige om lidt. Det kan I se, kampen starter om 4 sekunder. 3, 2, 1, og vi er i gang. Wow, vi er ikke blå den her gang. Nå ja, det er rigtigt. Vi kan ikke dø af de blå. Skal vi kan bare prøve at gå efter de røde, bare på at nakke dem. Eller skal vi også bare tage det? Vi starter med i hvert fald at være store. Wow. Det var ikke. Vi skynder os. Hvor fanden skal det hen? Det må jeg altså godt lige skrive, hvor fanden sådan en æg her, det skal hen, for jeg ved det ikke. Vi nakkede ham bare for hårdt. Det gælder bare om at få flest æg, tror jeg, holdet der får flest æg på. En orm, tror jeg, vinder. Jeg ved det ikke, jeg har aldrig prøvet den her før. Så bliver vi lige det større. Fanden er det for noget, de prøver på? Nå, jeg så bare lige ægget op på kortet, så derfor skyndte jeg mig lidt, men der var en anden, der tog det. Så kan du lade være din åndssvage orm. Jeg tror lige, det her det bliver sidste gang, vi leger orm. I hvert fald for i dag. Jeg ved ikke, hvor lang videoen har været. Det kan jeg ikke se lige nu, mens jeg spiller. Shit. Han er hurtig. Så ser vi her. Så narrede vi lige ham. Der er meget her. Har I lagt mærke til, at her i Worms, der er det der, man æder, det ligner små insekter. Små biller og æderkopper og sådan noget. Hov, jeg tror ikke, der er flere røde. Jo, der er en rød lige der. Nam, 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 nam. Delicious. Hov, jeg har fuldstændig lagt mærke til nu, jeg slet ikke har mit æg længere. Jo, jeg har. Skal vi ikke også se, om vi kan finde det æg til? Bliver vi lidt heroppe. Og så vi kan fange et til. Et æg mere. De driller mig lidt. Hvis vi ikke var på hold sammen, så havde jeg... Nej! Nå, vi fik lige penge. Vi kan lige gå ind og kigge på, hvad for nogle skins. Eller skins, vi kan få. Og så må I skrive, hvilket et skin I syntes, vi skulle have. Og I kan se nu under i hver cirkel, hvad de hedder, og så skriver I bare det nede i kommentarerne. Prøv jeg går hen og kigge, vi kunne være en militærorm. Det passer ikke rigtigt til os. Gør det?
Skal vi se, om det danske flag er her? Det tror jeg ikke, for ellers kunne det være dansk. Nå, det var bare fordi vi... Det der lige var det var fordi vi var med i noget før. Det var den der kamp, vi var med i før, hvor vi døde, der vandt det andet hold. Eller også var det os, der vandt, det ved jeg sgu ikke. Der så i hvert fald tillykke, det var lige stændigt at se. Så har vi kigget på det. Vi kan også lave vores egen. Nu vil jeg bare se her. Vi kan også lave vores egen her. Vi kan sætte hvilket som helst billede ind. Vi kan for eksempel prøve lige at gøre sådan her. I burde nok ikke se det her. Det kan være, jeg klipper det fra. Vi kan for eksempel gøre sådan der. Hvad synes I om det? Hvis det er noget, I kan lide, det her. Også at jeg er begyndt at optage og sådan nogle ting. Så hvis det er noget, I kan lide det her. Worms. Der bliver i hvert fald optaget mere Worms. Men hvis det er noget, I kan lide, så smid et like. Og subscribe. Eller abonnere, som der står. Men i hvert fald, ja. Det kan I bare gøre. Og I må meget gerne komme med gode idéer til, hvad vi ellers kan spille. Så ja, det eneste jeg har at sige, det er tak for I så meget. Det var Den Kloge Ulv her, og